Velkommen til videoen alle sammen. Det er 2 dage efter os. FC Midtjyllands sejr over for 6-3 over FC Nordsjælland. Og jeg linker videoen enten heroppe i korten eller heroppe i korten, så kan I tjekke den ud, hvis jeg har lyst til det. Men vi er så simpelthen taget til en smut til Ertebølle på sommerferie. Og her skal vi være en uges tid. Vi kom i går, men der skete ikke så forfærdeligt meget, så det havde jeg ikke rigtig lyst til at filme. Men i dag, der skal vi nok på noget cykeltur lidt rundt og kigge, hvad der sker i omegnen. Og Ertebølle, det ligger lidt nord for Viborg ud mod Limfjorden op mod venstre side. Men her skal vi være i cirka den næste uges tid, så jeg håber, der kommer nogle forskellige videoer. Blandt andet skal vi til Aalborg og Livø. Og så må vi se, hvad der kommer til at ske, men jeg håber, I vil følge med på den næste uge her. Stenaldercenteret Ertebølle blev første stop på ruten. Vi kommer nu til noget middelalder, noget, hvor der skulle ligge noget køkkenmøding hernede med noget blommusling og skaller. Men det ser ikke rigtig ud til, at der er noget i dag. Det er bare vist bare en mark, så det, ja. Men det er fint, ikke? For lam. Så kom vi forbi en regnskov, XD. Tak for den her strand for den her omgang, og så smutter vi altså videre. Så man kan se, at havet er på den ene side her, og lige om på den anden side har man skov, så det er meget sjovt. Nu kommer vi ud til en gård, og simpelthen der ligger ud i absolut ingenting. Strandby Kirk. Flot kirk. Nu smutter vi lige en Røde Kors genbrugsbutik her i Strandby. Det er ikke ligefrem genbrugsbutik, hvor der er så meget plads, men det er bedre end ingenting. Så købte jeg lige alle DVD'erne i Kloven herinde i Røde Kors butik. Nu går vi lige op til en myrhøjskræstret stenhøj, som jeg også var oppe at se i går. Det filmede jeg så bare ikke lige, men der går vi lige op. Nu står vi så ude foran højen her, som er ret flot. Og her har vi så stenen, som kører så langt over og rækker helt derud og længere ud endnu der. Nå, men det allersidste klip tager jeg lige på telefon, fordi min kamera gik tør for strøm. Men ja, det var egentlig det sidste for dagens video. Så jeg vil egentlig gerne bare takke af og sige tusind tak, fordi I så med. Så må huske at like og subscribe. Og så ses vi bare igen, når der kommer endnu en video ud. Hej hej.